Hvad så? Velkommen. Ja, hvad vi så? Spiller Dying Light. Velkommen til vores Nej! Video. Jeg var lige ved at komme til at sige continue. Play campaign. Ja. Jeg tænkte, skal vi starte ny? På normal? Jeg er i gang der, hvor vi skal ud nu. Okay. Vi skal se det her. Jeg er inde. Jeg tænker bare, at jeg ikke... Okay, jeg er til at stille nu. Så ikke jeg hører det. Ja, jeg skydiver lige nu. Ja. Jeg tænker, at vi bare lader dem sige noget, mens de snakker. Ja, så vi har lige højt mig selv, så kan I lige se det her. I får lige lov til at høre. He stole a highly sensitive file which became his bargaining chip against the GRE, with instructions to publicize it if anything happened to him. Data on the subject. The stolen file. It details the incomplete process of synthesizing a cure for the virus. If implemented in its current state, jeg kommer muligvis til at snakke lige nu, men ja. Vi spiller Dying Light. Vi er faktisk startet på ny, så ja. Nu vil jeg være stille. Ja, det er vi. Vi kommer til at lave mange episode her. Det her er episode 1. Ja. Og I kan også se den video, han laver over på hans kanal. Jeg skal nok få det til at poppe op på skærmen. Så ja, nu vil jeg være stille. You are to find Suleiman and locate the stolen file in order to save mankind from a disaster of unprecedented proportions. Okay, så ja, basically, hvis I ikke ved, hvad Dying Light er, det er basically et zombie survival game, hvor at hele den her sådan by, han er blevet sendt, vi er blevet sendt ned i. Ja, det er ikke en gang, man bliver røget nu. Back up! All of you! Jeg har lige taget en gun og... Loud noises draw them. Au. Hey, hvad laver I? Okay. Ja, nu kommer der zombier. Oh gosh. No, go away. No, go away. Nej, gå væk. Au. Skal der ikke bide mig, din fuckhoved? Ja, dø. Okay. Og for en. Der går lige, vi skal lige hurtigt klare noget, før vi kan spille sammen, så vi kommer bare lige hurtigt til at se på solo med det. Og for jer sart sjæl, så skal I ikke se det her. Det er virkelig blodigt. Ja, det er rigtig voldeligt, og det er som I kan se. Så ikke være dumme at spille det her, så kan man se noget meget, så må vi gøre. Det kan jeg godt huske, vi gjorde. Vi gør det her, ja. Og Elias. Kan du huske den ene mission, hvor man finder ud af, at de der zombier også kommer om natten? Nå, ja. Det er scary. Jeg kan lige hurtigt gøre noget. Ja, ej, jeg ved. Hånd da. Nu er det ikke så... Hey, Elias. Ja. Kan de høre dig? Yeah. På min kanal? Okay. Gucci. Jeg ved bare, hvis du har sat et eller andet. Nej, det har jeg ikke. Der er jeg ikke. Yeah. Nå, men ja. Vi kommer i gang. Vi er lige blevet reddet. Og som jeg nok forklarede. Ja. Ja. Vi er blevet sat. Må jeg lige snakke? Snakker bare. Nej, jeg skal bare lige hurtigt ind på nogle indstillinger, fordi at jeg ved indstillinger for. Nå, men ja. Basically den her by, vi er blevet sendt ned i, er blevet inficeret af den her sygdom, som basically laver de forvandler dem til zombier, og vi skal prøve at overleve, og jeg vil ikke spoil for meget, men til sidst,
Ja, vi har allerede lavet nogle videoer med det, for, eller jeg har i hvert fald lavet nogle videoer med det faktisk allerede. Ja, jeg har ikke. Det her er det rimeligt. Ja, jeg laver lige hurtigt min intro igen. Hej, og velkommen til Dying Light. Han starter lige sin igen. Ja. Bare det derud. Hej, og velkommen til Dying Light. Så... Ja, sammen med Jens, det er episode 1. Så ja. Du... Vi har lige spillet starten, jeg optog, men jeg skulle bare lige hurtigt gøre noget, og så... Ja, så det er tak. Ja. Nå. Så nu rejser jeg mig op. Jeg har lige rejst mig op, og jeg har lige snakket med en. Ja, du har en dus. Jeg kan river den. Jeg kan danse! Hvad kan du? Åh, ja, du kan sparke til din lille dus. Hvorfor kan jeg ikke sparke til den? Du er meget sejere end mig. Jeg kan ikke engang huske, hvordan jeg hopper nu. Åh jo, det er sådan der. Hvordan jeg croucher, det stadig cirkel, bare klik. Hvor laver jeg lige i gang med at snakke med en eller anden? Hold kæft, jeg kan ikke snakke om mig. Det er da min cykel. Jeg rører den ikke. Okay, det finder jeg. Smadrer jeg. Okay, hvis I, hvis I virkelig gerne vil... have et eller andet gameplay, hvor jeg bare kan se hele spillet, så er det heller ikke det dyreste spil, og jeg kan måske bare lave et eller andet. Ej, det giver jeg ikke til. Nå, okay. Lad os komme over til den her cirkel her. Og skal du også hente sådan en cirkel? Jeg skal snakke med bossen. Ja, go see the boss. Ja. The boss kill. Jeg er lige op ved nu. Først så skal du sådan like snakke til en eller anden dude. Sådan helt seriøst. Det her, det er nok en af de bedste moments. Fordi, helt seriøst. Jeg kommer hen. Nu kan I lige få lov til at se. Jeg åbner døren. Jeg kommer hen. Rører hans skulder. Han hopper ikke engang ud over. Han er bare sådan like. Hvad så? Okay, nu skal jeg ovenpå. Det er egentlig også sådan lidt, altså, det er godt, det er ikke lige ved det at spille, ikke? Det er sådan, det er bare sådan mega urealistisk zombiespil. Jeg tror faktisk, det vil være sådan her, hvis, hvis det blev zombiepokalypse. Ja. Ja. Au. Må jeg få min radio igen? Jeg tror faktisk, jeg har mere brug for den, end du har. Ej, det har du ikke. Jeg skal derud og slå folk ihjel. Teknisk set er det stadigvæk folk. Men jeg skal slå dem ihjel. Jeg skal kunne kontakte jer. Jeg skal bruge min radio. Ja, fik min radio tilbage. Jeg kan godt lide, like... Du rører ham på skulderen, ikke også? Ja. Han tager det som om, at det er helt normalt for ham. Sådan... Jeg vil... Sådan, det jeg vil tænke, ikke også? Hvis der var en, der bare kom hen og rørte mig på skulderen. Jeg ville fucking skrige. Ja, jeg er lige i gang med at høre bare med, at... Hvad, fucking den hedder, Raheem. Hvad nu bossen hedder? Ja, Raheem. Eller? Selvom han ikke er bossen. Men ja, han hedder Raheem. Ja. Ej, seriøst, det her... Hvis du spiller det her, hvor det er midnat... Så pissede jeg i bukserne på et tidspunkt. Eller det var jeg lige ved. Nej, der er blod over det hele. Ja, jeg går hen og kigge i den... barnevogn. Ingenting, wow. Nej! Det er det trætte... Det er det trættende etage, jeg skal på.
Ja, du skal tage elevator. Ja, det gør også. Ja, ja. Jeg kan så ikke sagtens huske at spille det. Jeg har været stemme på mig. Og sådan, det skal under disse nødige work. Vi kommer ikke til at snakke så meget. Nej, vi kommer bare til at spille, så... Altså, det kommer til... Det er rigtig meget sådan historie. Ja, jeg kan hjælpe dig, jeg er handicappet! Sådan seriøst, det første gang, jeg spillede, ikke også? Ja. Jeg troede like helt seriøst, at jeg skulle til at samle den der rullestol op. Ja, du kan... Så kan du bare lege med mig. Ja, yeah, jeg smadrede dit kran. Hvordan føles det, var? Men jeg er lige i gang med at høre noget. Ja. Yeah. Altså, jeg kommer nok. Okay, nu skal vi så meget. Ja. Talk no. Take care of Mark. Jeg skal bare lige være sikker på, at han er død. Okay, Elias. Hvem skærer sig selv for at komme væk? Altså klart, der var sådan en lille bitte dørhåndtag, men det kan ikke lave et helt hul i din arm, så du bløder så ekstremt. Jeg skærer mig selv. Jeg skærer mig selv, det gør ondt, hjælp. Ja, jeg skærer mig selv i røven. Kommer jeg nok til at bip. Altså jeg tror der kommer til at være rigtig meget editing for mig. Ved du hvorfor? Nej. Det er fordi at jeg skal også have sat skrift ind. Sådan like så de kan læse, dem der ikke er så gode til engelsk, skal også forstå hvad der står. Eller hvad de siger. Jeg ved det ikke, jeg sætter bare skrift ind, eller hvad det er ved. Undertekster på? Nej. Hvor er det? Det er jo sådan set, at vi bare kunne spille, men vi stadig bare... Vi spiller det stadig. Altså, det er underholdende. Og jeg tror, at hvis vores forældre giver os lov til at spille det, så er det nok fordi, vi kan spille det uden... Sådan, jeg tror, den... Største grund til, at de sætter aldersgrænser på spil. Det er for, at de tænker, at man skal være så gammel, før man kan kende forskel på virkelighed bare spil. Det kan jeg. Min mor forstår ikke, at jeg har lært det. På et tidspunkt kunne jeg ikke. Lige sådan efter, jeg så en zombiefilm med min farfar, jeg havde bare mareridt hele tiden. Der bare var sådan, men jeg har faktisk lært det nu, og jeg... Det er også en lille ting, der muligvis er, man kan godt få meget ved. Ja, altså det har vi sagt. Ja, det har vi sagt. I burde ikke se det her, hvis I... Hvis jeres forældre har sagt, at I må ikke spille... Teknisk set, ikke også? Så burde I ikke. Nails. Jeg har fundet søm. Jeg har fundet alkohol, nu skal der drikkes. Alkohol. No. Nu skal jeg blive pisse fucking stiv. Yeah. Create a medkit. Jo. Nå jo. Ah, for helvede. Shit, creating medkit. Oh shit, man. Nå jo. Hey Elias, jeg kan huske... Jeg kan huske sidst, jeg spillede det. Bare af at lave et medkit, der fik jeg like 16. Og jeg var altid proppet med medkits. Hvad? Man kan da ikke få så stort et sår.
Hvor kom du fra? Shit. Og der er ham der igen, der er ham der med den Richard-stemme. Men seriøst, hvor kommer de her mennesker fra? Kan de ikke vide, at man skal banke på og ikke skræmme livet af folk? Jeg er ikke 31, jeg er 12. Nej, jeg er 69. Er du 69? Nej, jeg forstår det bare ikke. Eller så måske gør det, jeg ved det. Det er fordi, det er sådan, at hvis du er en dank mimer, så forstår du det. Ved du hvorfor, at du hedder det? Hvorfor? Det er fordi, det er den nummer, du har. Alle i den her bygning har numre. For eksempel ham der dyrten kunne være nummer 29. Men de gider ikke at sige nummer. De gider ikke at sige nummer. Det her. De siger bare sådan tallene. 34. Jeg kan godt lide engelsk. Det er meget bedre. Ved du hvorfor? Hvad? Ved du hvorfor det er meget bedre på engelsk? Ja, så lærer man det. Nej, men det er fordi, at på engelsk, ikke også? Så siger de det faktisk i den rækkefølge, det kommer. I Danmark, så siger man jo 34. Og så 34 på engelsk, det er jo 34. Så siger du jo 3 først, og så 4. Her, ikke også? Ja, der kan man faktisk komme, der kan man muligvis ødelægge spillet bare en lille smule. Men det gider jeg ikke. Jeg vil ikke til at speedrun det her. Okay, jeg skipper lige højt det her. Sorry, men jeg har set det. Igen, hvis I vil se noget rigtigt, der er nogen, der ved, hvad de laver, ikke bare sådan en lille YouTuber som mig. Eller YouTuber, mig. YouTuber, YouTuber. Jeg er ikke en YouTuber. Så jeg skal stadigvæk have, connectet min Twitch. Du må ikke springe ting i luften! Må min ikke? Talk to Rahim. Could not care less about that. Oh my god. Jeg kan flyve. Se. To the gym. Jeg troede lige, jeg kom til at hacke spillet. Nå, talk to Rahim. Ja, jeg skal op på en tale. Shit, man. Hvor kæft, man. Jeg kan godt lide mit tøj. Så det er jo ikke lige så godt som det I har, men det er perfekt. Det er ikke for meget, det er heller ikke for lidt. Det er som det skal være. Nå jo, at jeg har nogle ting, som Elias ikke kan få, fordi at jeg har DLC'en til spillet, eller en af DLC'erne. Ja. Jeg har Dying Light The Following, som er en DLC til Dying Light. Ja, to the gym. Altså op på en kran. Crane on the crane. Oh my god. Ja. Hvorfor? Jeg ved godt, lad være med at blive til Hulk. Det gider jeg ikke. Ikke Hulk. Hulk er noget pis. Ja. Ej, hvis jeg skulle vælge en person fra Marvel eller DC at være, så ville jeg være Batman. Batman er ikke fra Marvel. Nej, eller DC. Jeg sagde Marvel eller DC. Så ville jeg være Batman, eller Tony Stark. Hvis jeg skulle være en fra Marvel, så skulle det være Thanos. Han er en skurk. Ej, hvis jeg skulle være en fra Marvel, så skulle det være Thor. Ja. Eller Thor eller
Eller Iron Man, det var sådan... Har du godt set Endgame? Nej, jeg har ikke set Endgame. Har du prøvet at se Batman? Eller Son of Batman? Nej. Den er faktisk rigtig god. Ja. Okay. Det er Batman, der får en lille... nej, jeg vil ikke hoppe dernede! Raheem! What's up, dude? Ja, det er fint. Hør, jeg har klaret dig at spille. Jeg skal lige høre om snak. Ja. Don't be a wimp. Easy. Okay. Wee. hey Elias, har du fortalt din seer, hvorfor han hedder Crane? Nej, jeg kan ikke huske det. Skal jeg fortælle dem? Ja, det må du gerne. Grunden til, at de har kaldt ham for Crane, det er bare fordi, de skulle kunne lave den joke, der hedder Crane on the Crane, som jeg lige har været. Jeg har lige været Crane. Det har jeg også. Han hedder Crane, og han var på en kran. Det er seriøst. Altså, kran. Ja, det er basically den eneste grund til... Nej, jeg lige nu. Det er seriøst den eneste grund til, at han hedder Crane. Bare fordi de skal kunne, bare fordi de ville kunne lave den joke. Ja, det er ikke min skyld, jeg kan spille det, jeg spiller i lang tid, okay? Okay. What? Ham der, easy. Oh my god, det er dig der, lille noob. Her jeg dør tidlig i serien. Hvad? Jamen det var Raheem, der kalder mig for noob. Her jeg dør tidlig i serien. Ikke afslører det. Hvad? Åh jo. Undskyld, I hørte ikke noget. Jeg bare klip det ud. Ja. Eller jeg bipper bare, hvad jeg sagde. Fordi eller... Har du lydeffekten? Jo. Jeg bruger bare den der bip. Easy. Kan I huske det her? Ja, jeg skal bare tilbage til den der bøssekran. Ja, easy. Bøssekran, slap dig af, mand. Jeg tror sgu ikke lige, at den er bøsse. Hvor er jeg her? Hvordan kan du vide? Don't release the jump button while jumping, otherwise you won't grip the... Okay. Prøv så lige igen. Skal jeg lige være sikker på, at jeg ikke går for langt. Sådan der, easy. Så var jeg lige ved at falde ned. Og jeg elsker det. Jeg elsker det at spille på grund af parkouren. Ja, det er sådan... Oh my god. Det er zombie hashtag parkour. Ja. Så skal vi herop. Okay, nu er jeg Crane on the Crane igen. Ja, det er også, og jeg har... jeg bliver Hulk! Jeg er allerede Hulk. Okay, så basically, vi bliver ikke til Hulk. Som I så lige basically i starten, da det var, jeg faldt, og jeg skød en af de der dudes. Så bliver jeg jo bit af en af de der, eller så bliver vi bit af en af de der zombier. Så vi er egentlig inficeret, men jeg vil faktisk ikke sige noget, fordi I skal lære det, fordi ellers er det jo rigtig sjovt. Altså, hvis I gerne vil vide det, så fortæller jeg det ikke, så I må bare følge med. Ja.
Fanden. Til dem, der sendte her video, bare det, at Christian sagde, det er det, der sker. Undskyld, jeg ikke fik op fra starten. Det gik lidt om hinanden. Ja, yeah. Let's talk to Rahim. Ja. Stort set nej. I hvert fald ikke endnu. Og endelig kan jeg komme... Endelig kan jeg få lov til at komme udenfor. Ja, du var Ninja Crane, og ja. Jeg var Rainbow Crane. Du var... Det? Ja. Jeg var Ninja... Du var Rainbow Crane. Jeg kan godt lide, den ninja skin jeg havde. Mm. Og igen, det er kun noget jeg har adgang til, fordi at jeg har DLC. Ja, det har jeg ikke. Det er eksklusivt. Det men det gider jeg ikke. Ja. Du kan måske kan jeg hjælpe ham med det. Kan jeg ikke det? Altså, du kan købe DLC'en, ja. Nej, men jeg mener, selvom jeg ikke har DLC'en, kan jeg så spille det med dig? Det er et rigtig godt spørgsmål. Det tror jeg måske, du kan, hvis det er ved, hvis vi er inde i mit game, så tror jeg godt, at vi kan, fordi at så spiller vi jo basically på min version af spillet, så tror jeg godt, at du kan spille DLC'en, men du kan ikke få de ting, der er i DLC'en. Ja. Som er, som kun er til DLC. Igen, DLC exclusives. Kan jeg lige, så kan jeg lige få min våben, hva? Ja. Og frækt. Og lader jeg snakke lidt med en eller anden. Ja, det gør jeg også. Jeg har ikke lyst til at kigge efter kvinder. Jeg skal bare have våben, så jeg kan overleve. Han sagde seriøst lige, at jeg kunne blive lidt mere populær, hvis det var, at jeg gik rundt og hjalp nogen. Og så siger han, at jeg kan kigge efter kvinder. Hvorfor skal jeg tænke på det? Det er en zombie-apokalypse! Oh, sorry! Hvor er kusten her? Hvorfor kan jeg ikke få nogle af de der guns? Jeg vil gerne have nogle af de der guns. Så ja, det vil være lidt easy i starten. Men hvor... Det er normal. Ej, når vi har spillet det her spil rigtig meget, så overvejer jeg lidt, at vi skulle tage den på Nightmare. Åh, ja. Den sværeste og mest spooky. Sværhedsgrad nogensinde. Ja, jeg er over ved min doktor. Din doktor. Ham, der skal vaccinere mig. Sir. Hey, what's up? Sound attracts those fuckers. I already know. I shot one person and then bitches came. Yeah, dog. Open the door. Hello. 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 Jamen det er fordi jeg lige kom hen til ham der doktoren. Okay. Du taler for meget og spiller for lidt. Nej, jeg spiller for meget og taler lige så meget. Ja, okay. Ej, du taler bare lidt for meget. Jeg prøver at høre hvad de siger. Det gør jeg også. Ja. He
Elias, hvad spiser du? Doritos. Doritos? Jeg skal lige se, hvad klokken. Nå, pis. Ja. Eller jeg kan stadigvæk nå i Netto. Mener jeg, hvis jeg har like en halv time, 26 minutter til at komme derned. Okay. Ja. Jeg tror, det er Jeg tror, de lukker klokken 10. Og undskyld, ja. Der indimellem kommer sådan en sort skærm. Men det er fordi, jeg lige skal tjekke noget. Jeg tjekker klokken. Ja. Jeg tænker, hver episode vil være sådan cirka en halv time lang. Jeg skal bare holde øje med tiden. Hvorfor skal du have dit hoved så tæt på skærmen? Du skal ikke være min doktor. I hvert fald ikke, før du får nogle briller. Du skal ikke have lyst, kan ikke være min doktor, før du får briller. Go away. Okay, så basically, han beder mig om at gå min vej, fordi han ikke kan lide mig. Eller mere, fordi han har travlt. Ja, hvis bare ikke. Nissel. Jeg har fået skud. Spike. Kan godt lide Spike er sort. Ja, har du noget imod sorte mennesker? Nej, men jeg har jokes om sorte mennesker. Ja, men den hedder det ikke at høre. I hvert fald ikke på video. Nej. Eller livestream. Okay. Jeg ved det ikke. Jeg er træt af dem. Mest fordi, at de kan bruges mod mig. Din familie er lidt mørk. Noget af min familie. Ja. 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 Det er svært. Jeg skal lige hurtigt sætte nogle sætninger. Det er svært at gøre det Spike han beder mig om, når du står fucking i vejen. Ja, jeg skal lige hurtigt gøre noget med nogle settings. Break. Flyt dig. Okay, så det lys jeg har på min controller har jeg gjort lidt mindre, lidt mørkere, fordi så er det lidt mere character i spillet. Jeg har bare et lille lys på mit værelse. Jeg har heller ikke lys, jeg har ikke haft lys. Gå din vej! Eller jo, jeg har et lille lys. Eller jeg flytter. Har en lille, eller sådan, varme tænd. Se, du kan få mig tidsmand i hovedet. Sut den. Okay. Ja. Flyt dig! Take some firecrackers. Åh, det er derfor. Ja. Fordi jeg skal have firecrackers. Jeg har i hvert fald masser af crack i mit røvhul. Ja, jeg ved... Alt det her, det ved jeg allerede. Jeg har spillet det før. Okay, så jeg sgu ikke op, eller hvad? Okay, jeg tror bare, lidt hurtigt, jeg vil stoppe den her på at optage noget nyt. Før det slutter helt det her. Jamen, at du bare klipper det sammen. Ja, jeg klipper det bare sammen. Altså, jeg tænker, at det bare bliver en, like, en halv time per video. Ja, jeg klipper. Ja, jeg har optaget noget. Så. Ja, så det bliver lige min outro. Det her, tak fordi I så med det her. Jeg har dying light. Ja, tak fordi I så med. Jeg er sorry, jeg er lige midt i en mission. Bare lige den første, den er ikke så svær. Det er godt, at jeg spiller. Altså, hvis I vil se, hvad der sker efter det her, så hopper jeg over på Jens kanal. Bare få det til at hoppe op på skærmen. Ja. Gør os med det. Ja, bare
Bare gå på hans kanal, der fortsætter vi videoen. Ja. Jeg synes, den skal bare ikke være for lang. Sådan, maks en halv time. Ja. Så ja. Vi ses, folkens. Ej. Ja, altså jeg tror allerede, min har ramt de der 20-30 minutter. Jeg har min skur. Jeg havde min skur også, tror jeg. Nå, nej, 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 nej. Ja, like, men ja, hvis I vil se, hvordan det så ud for Elias, så kan I også gå over på hans kanal. Link in the description, skulle jeg lige til at sige. Survival. Nej, det hører du ikke. Nej, for det er bare med down. For det bare, jeg får det bare til at poppe op på skærmen. Det er bare nemt om. Elias er overhovedet i et. Igen, jeg får det bare til at poppe op på skærmen i slutningen af videoen. Åh, zombie, ja. gå væk! Ah! Er der våben her i? Åh, rip, det var der ikke. Hey, hvad laver du her? Må jeg hjælpe dig? Dø. Ha! Get flægt! Gud, jeg skulle lige til at spørge, kom I op her? Gjorde de bare ikke. Det er dejligt. Ja. Jeg ville søge skide røven ud af bukserne, hvis det skete. Bare sådan en eller anden zombie bare kom op sådan, hallo. Just to be sure. God, hvor er jeg for sikker. Lockpick. Easy. Og en lockpick i det her spil, det er for open chests. Jeg kommer lige til mit første safe house. Ew, sup! Ja, det har jeg. Jeg har lavet det. Nå jo, det er den. Nej, gå væk. Gå væk. Gå væk. Jeg overfører den lige alt, men alle mine ting væk. Gå væk. Gå væk. Gå væk. Ja, så jeg kommer an, hva? Nej, det gør jeg nok ikke. Gå væk. Gå væk. Nå jo, jeg skal lige vende mig til, at jeg ikke har alle de der skills. Nå ja, eller det vil jeg faktisk lige prøve, som jeg kan. Nej, du har kun én. Du har kun én survival point. Åh nej, hun gør da min mor. Jeg kan ikke gøre det. Nå nej, jeg hører. Bare lige. Okay, ja. Mit våben var lige ved at gå i stykker. Hey, hvor blev jeg? Der var en. Sådan, basically. Vi starter begge to en ny karakter, og vi starter helt fra bunden, like. Vi arbejder også op til, hvor vi ender med at slå en person ihjel. Og så går vi op derfra. Efter jeg lige har taget det her safe house, så tror jeg også lige, jeg vil slutte videoen. Okay, ja. Du dør lige nu. Gå væk. Dø. Sådan der. Bare lige for at være sikker. Okay. I morgen der skal jeg redigere min video. Ja. I morgen kommer der nok ikke nogen video. Fordi i morgen der tror jeg, vi kommer til at bruge rigtig meget af tiden på bare at redigere vores video. Ja. Det er det. Nej, jeg har ikke uploadet 100 år. Det har jeg heller ikke, tror jeg. Så, safe zone required. Skal I høre det her? Ja, skal I tjekke map? Okay, vi klarer lige den her mission færdig, og så Så gør vi det. Og så kommer vi med outro. Hold da. Vi skal lige høre det her. Så vi tager lige stille.
in the Zara. Well, you copy. Affirmative. Secondary objective added. Maintain your cover and secure all of his research. Acknowledge. The stolen file still takes top priority though, right? Affirmative. We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results. Og I solen ned ad gangen er så smuk. Ja. Jeg kan godt lide den første mission, bare hedder First Assignment. Hvad? Easy. Blot ikke engang nemt. Okay, så vil jeg bare sige rigtig mange tak, fordi I også med. Husk at like og subscribe. Del video med jeres venner, hvis I har nogen. Who knows? Åh, der er savage der. Ja, nå. Ja, tak fordi I også med. Like, subscribe. Del videoen med de venner, som I har. Og ja, bare hej hej. Ses næste video.